San Roto. Che passa Tyri? Yeah, I will got the wine lid from the engine. Yeah, I'm just going to see the chair. The hill ski goes. It's really long. Let's be still, Rob. Can I get a room? No, get a room here, no stop. It's five. Oh, hi. Thank you. That's what. Hi, uno, two, or the mile level. I'm outside after the tour now. Let's come up to 6 military. What's the one item in the house? Så kommer der en par to af det her, hvor vi overlever faktisk. Der kommer to par til det her. Nu kan vi lige slå stærkt, og så tænker jeg, at det er vi går ned fra 0, og så bliver det... Skal vi ikke have noget lidt refresh? Det har jeg meget sygt. Vil vi gå til det hårdt, så okay. Så tager vi bare i næste video. Hej hej. Åh ja, det var nemt. Så ses vi i næste video. Hej hej. Og stay tuned, fordi der kommer jo faktisk et par to af, hvor vi overlever i stedet. Vi ses i næste video. Hej hej.